Jeg hedder Thor Villund, arbejder for Global Connect og har ansvaret for vores datacenterforretning. I princippet kan man sige, at vi har 3 hovedben. Den ene er fiberinfrastruktur, den anden er datacenter, og den sidste er cloudforretning. Rigtig mange kunder har outsourcet deres ydelser til os. Det vil sige, at vi tager os af deres infrastruktur, flytter deres data, passer på deres server eller driver deres server. Og vi flytter faktisk op imod 30% af den samlede danske datamængde. Så det er en betydelig mængde og ansvar. Men hele strukturen omkring at bruge leasing, hvor i princippet at en leasingydelse følger en indtægt, er meget vigtigt for os, og det giver os en merværdi, som bærer længere end bare en hverdag. En fordel ved at bruge leasing er, at vi kan bruge vores likviditet til den vækst, som vi har været igennem i mere end 18 år, og derfor har vi en stor glæde og gavn netop af at kunne sprede vores kapital og den tilførte kapital også. Man kan sige, at 3Step IT er altid hjælpsom og klar til at møde og være en del af de udfordringer, vi har i dagligdagen. For os er det utroligt vigtigt, at eventuelt følsomme data, som vi har liggende, at vi skal bare være sikre på, at det bliver slettet korrekt. Og derfor er det vigtigt, at 3Step har de rigtige certifikater, for ellers ville vi ikke kunne bevise det over for vores audit og ekstern revision. Så det er meget vigtigt for os.